Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag skal vi smage på hinandens nudler. Vi rater dem til 1 til 10. Nu skal vi smage min. Så ser vi lige, om det smager godt. 7. Idiot. Nu er min tur til at smage. 7. Nu skal vi smage min. Nu er det min tur til at smage. 6. Nu er det Andreas' tur. 8. Så er det min tur.